Flere politifolk er mødt på job for at deltage i eftersøgningen. Michael og Flemming er de første, der går ind i området, og netop som de runder hjørnet til Korsgade, kommer den røde Honda rullende forbi. Og da betjentene fra Nørrebro Nærpoliti aldrig selv patruljerer i bil, anmoder Michael om kørende assistance fra politigården. Det eneste, jeg kan til dig, det er November Mike. Det er en rød Honda Civic, og føreren er en, der hedder Mustafa. Han bor i Korsgade. Han er aktuelt søgt for Hørsholm for vold. Muligvis bevæbnet. Og hvis du gider rundkast, han kører rundt i området. Vi har lige set ham. November 39 skift. Og han holder lige nu Korsgade, Gardnergade med front mod Åboulevard. Og der holder han i øjeblikket. November 39, jeg er ude for et udskål, så det er korrekt, kan jeg er de udleverede jogging-sko her, så jeg er ikke så meget på at få det efter ham. Han er lige kørt stille og roligt ned ad Gardnergade mod Åboulevard. November 39 skift. Hvis I tager bagdøren, så prøver vi at tage dem forfra. Og den der efterlyst køretøj, den holder nu i Gardnergade. Og vi prøver at omringe stedet, så jeg ved ikke, om du kan få en vogn til at holde nede for enden af Åboulevard, Gardnergade. Eventuelt at spærre ham, hvis den stikker af. Så prøver vi at se, om vi kan få fat i ham. November 39 skift. For fanden, man står på gaden nu. Ren 313 modtaget. November 39. Og så klar. Jeg kan se, der er en patruljevogn hen i Gardnergade. November 39 skift. For 39, ja, det er nok en 01305, der er fremme. Og så det er modtaget. November 39 skift. Og det er vi også nu. 39 skift. Vi sender nogle af gutterne om på den anden side, så vi bliver nødt til at gå op og kigge i lejligheden, når man skulle være der. Ja. Der er jo ikke rigtig noget indenfor. Han har lige været her, og vi har set ham. Jeg har fandme set ham så mange gange. Ja, det er ikke indenfor. Så må vi fuck alt det der. Kom her. Kom her. Vi skal op i din lejlighed. Tilbage i Korsgade har politiet gennemsøgt både området og en lejlighed, hvor den ene af de eftersøgtes forældre bor. Og betjentene må indse, at de heller ikke denne gang kan få fat i de eftersøgte. Midt på Nørrebro er de som sunket i jorden. Og betjentenes frustration er tydelig. Ja, det er så vanligt på Nørrebro. Der er vel ikke så meget af det. Altså, når politiet skal eller andet, så kommer alt muligt og blander sig. I stedet for, at der kører til Gelinde. Så sådan er det. Hvor er han henne nu? Han er et eller andet sted. Det er 100. Et eller andet sted er han her. Han er sgu ikke bare forsvundet. Vi har jo set ham komme, jo, så det... Han er her. Men det var en situation, der var ved at køre op. Ja. Nu praler brugerne af, at han har så skjult i 1,5 måned sidst, men så møder vi ham 1,5 måned. Nu har vi så snakket med brugerne og familien og siger, så må han jo finde på dage at komme og melde sig til politiet, hvis han er uskyldig. Er det brugerne, der går der? Ja, det er brugerne. Og så... Hvis han er uskyldig, jamen, så er han så uskyldig, jo. Sådan er det jo. Men problemet er, at han efterlyst til politiet, og vi skal tale med ham, og så finder vi ham en eller anden dag. Så vil vi prøve at lave en aftale med familien om, at de skulle snakke med ham og finde en dag, hvor at det passede ham at dukke op. For det passer jo aldrig dem, når vi dukker op, så nu må vi se, ja.